Hej, jeg hedder Lars Kjeldahl. Jeg er akupunktør, kraniosakralterapeut og underviser i øreakupunktur for Jan Hjalmostoft på Logos. Vi kører et 2-dages kursus i øreakupunktur, og kurset er for dig, uanset om du er en gaveterapeut, en ny terapeut, men det er faktisk også for dig, der ikke rigtig kender noget til behandling. Øreakupunktur er en utrolig simpel og en utrolig sikker måde at behandle på. Ydermere er den utrolig præcis, det vil sige, at vi kan ramme med stor præcision præcis de dele af kroppen, vi ønsker at behandle. Hvad enten det er rygsøjle, nakke, fodled, hænder, ribben, hvad som helst. Vi lærer at arbejde med forskellige nåle på kurset, det vil sige, at vi lærer at arbejde med permanåle, de nåle, som bliver siddende i øret og sidder fra et par dage til en uge. Vi lærer at arbejde med almindelige nåle. Og for dem, der ikke ønsker at arbejde med nåle, lærer vi også at arbejde med det, der hedder ørefrø eller trykplastre. Kurset var i 2 dage, og vi kommer grundigt omkring alle aspekter af smertelindring. Vi lærer som sagt også at arbejde med forskellige nåletyper, og vi lærer forskellige protokoller og stille forskellige protokoller op til de ting, vi ønsker at behandle. Blandt andet frosne skuldre, løberknæ, lændeproblemer, og hvad der ellers måtte være ønsker på kurset. Det der også er at vi har en masse praktik på kurset, så du får rigeligt prøvet af, som du har lyst til at prøve af. Jeg håber, vi ses til kurset. Det var som sagt 2 dage, og efter det er du godt udrustet til at arbejde med smerter på dine klienter eller din familie. Ha' det godt så længe.